ho, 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 ho. Højt for træets grønne top, ho, ho. Ude kommer festen. Jeg har fået mig en julebil. Og nu skal jeg ud og ride på hesten. Hun er en rødhårdt lækker sild. Hende vil jeg gerne gøre vil. Så hun kan køre hele aften med mig. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Nu skal vi ud og have noget gløgg og en æbels. Kan jeg jo rigtig lide. Måske vi skal ligge i ske. Julen varer længe. Og du koster faktisk rigtig mange penge. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Jeg skal ud og købe en gave til ham der og Sean, så han rigtig kan blive glad. Nej, jeg skal jo gribe på noget af det her, søster Lavkage. Nu skal du faktisk lige høre en rigtig dårlig historie her nu, når vi lige er ude og køre her, du og mig, ikke? På vores date her. Og jeg regner jo med, at jeg får lidt på den dumme, ikke? Som hvad du siger. Nå, men når det ligesom var sagt der i går, så var det jo ligesom det her den anden dag, der var jeg på en anden date i går. Hun slog mig faktisk og gik til mig der i går. Men altså, vi var faktisk ude at spise, og så tog jeg hende med ned på det der bobbelcafé der. Det kunne hun slet ikke have. Og få alle de der ting der i munden der, det fik hun det faktisk her lidt i af. Det gjorde faktisk, at hun fik så meget tyndski, at der var faktisk bare brun streg. Jeg skulle næsten tro, det var et sneglespor, men det var det slet ikke. Det var bare rigtig lortedel. Ikke også? Så måtte jeg jo ligesom afvise, og så sige, at hey dig. Ikke også, søster Lavkage? Jeg synes ikke rigtigt, du siger noget til mig. Hvordan kan det være? Jeg synes ikke, der er meget pingpong imellem os. Altså, jeg synes ikke, det er helt fair. Hvorfor er det, du ikke snakker med mig, hva'? Altså, jeg blev ret traumatiseret. Det ved du godt, ikke? Jeg ved godt, jeg bruger en anden date på at snakke med omkring den første date, men hun skider altså over det hele. Det var altså ikke særlig lækkert. Du forstår du godt, ikke? Det forstår du godt, ikke? Altså, forstår du godt, ikke? Ved du hvad? Du kraftigt vil ringe og være på date med. Du kan godt pisse helvede til at stemme med dig, mand. Ud af min bil. En lille møgko. Vil du have en god aften? Du skal ikke komme ind igen. Du kan godt forsvinde. Farvel.